Hej. Og lad tilbage med Minecraft. Wait. Jeg laver forresten lige en ny verden, fordi der er ikke noget i. Der er ikke sådan et fedt sted, som der kunne være i sådan nogle her. Render den lige. Det er godt nok langt til at vente. Jeg ved hvad, det er nok fordi den er fed. Jeg har faktisk et mål. Eller ikke et mål. Men mit mål er at finde diamant. På et eller andet tidspunkt. Det er godt nok langt til at vente. Jeg prøver lige at gå tilbage til hovedet nu. Oj. Jeg bliver også nødt til at starte en ny verden, for den er virkelig hurtig. Virkelig ikke hurtigt, men langsomt til at vende. Okay. Og se, når jeg trykker på pause, det bliver overhovedet aldrig lagt. Det er godt nok mange verdener, jeg bliver nødt til at slet. Ikke for noget, men jeg leder faktisk efter et perfekt sted. Her kommer guldet. Hvorfor vælter man kameraet hele tiden? I 20 sekunder. Wow, det er sådan her. Og der er et helt fladt område.
Wow, fuck, det er sejt. Her, den her verden, den kan jeg godt sige. Det løber efter. Det er en bugfejl. Tror jeg nok. Den her verden, den kan jeg godt sige. Den kommer ikke til at slet. Wow. What? Wow. Nej. Og 3. Ej, hvorfor vælter helt løst? Hvorfor vælter mit kamera hele tiden? Jeg skal svinekød til aftensmad. 7. Og hvis vi når selvfølgelig at finde et sted nu, så går vi vist ned. Så tror jeg, vi går ned i minen, hvis vi ikke får noget uld. Eller vi får lavet minen i hvert fald. Og her skal jeg bygge. Det her, det kan jeg mærke. Det her. Det er et sted, jeg skal bygge. Sygt at optage det her sted, men okay. Det kan man. Det er lidt episk. Et. Der. Lige der. Wow, det er fandme sejt. Nu er jeg lige ude for tommel 3. Jeg lige vil lave en workbench. Jeg har bare det normale Steve skin. For jeg gider ikke tage enten skin. Jeg synes det er fint nok. I singleplayer, der synes jeg, at et Steve skin det er fint nok, fordi man skal næsten ikke bruge skinnet til så meget. Fordi, som jeg vil sige, så Steve skin, det er fint nok for mig i singleplayer. Men når jeg spiller multiplayer, så vil jeg godt nok have den skin. Bedre kan forskel på det. Men i singleplayer, der kan det er det fint nok. Vi laver lige en pickaxe, så går vi ned her på næste sten. Så får vi en stenøks. What's going on? Altså når jeg en lille af de hakker eller lak, der går jeg tilbage til hovedmenu, der sætter jeg på pause, går tilbage til hovedmenu, og så den der, så lægger den ikke så meget mere.
Nu bliver den ved. Og hvis den bliver ved med at lagde, som den gør lige nu, så går jeg lige tilbage til hovedet. Eller så sætter jeg bare tilbage til spil. Det virker. Nej, jeg skulle noget. Vi laver bare sådan en dårligt, mener jeg. Kom nu. For helvede. Jeg gider den, hvis det går her. Nå, sådan. Nej. Nu går jeg så lige tilbage til hovedmenu. Det kommer til. Sådan der. Kom nu, okay. Jeg stopper altså lige optagelsen og så. Ja, jeg kan se, at videoen er også sådan lang, som, fordi det skal helst ikke tage for lang tid at uploade. Så vi ses. Jeg ordner det der lægge fejl.